Hello everybody, it is me. Hello alle sammen, velkommen tilbage til en video på min kanal. I dag der spiller vi LSPDFR igen. Hvad fanden var det der? Nice, at du står med... Hvorfor står du med din pistol sådan ned, du? Du, hey, hvad skal vi kalde dig? Hvad skal vi kalde dig, du? Vi skal have et godt navn til dig. Men hvad, det ved jeg fandme ikke. Vi skal give ham et godt navn. Skal vi kalde ham vi kalder ham for Jannik. Det er min partner, Jannik. Og guys, det er episode... Jeg har ikke nogen idé, faktisk. Episode... Det er episode 8, det her. Det håber jeg, det er. Men velkommen tilbage til en video, i hvert fald. I dag, der er det undercover unit. Vi har en mega fed Hellcat her. Prøv lige at se den her. Jeg skal lige tage en omlægge ud her. Prøv lige at se den. Hvid undercover Hellcat. Den er faktisk mega hurtig. Jeg har testet allerede frist rundt i den lidt. Prøv lige at se min partner. Prøv lige at se Jannik. Har du det godt, Jannik? Åh, fed mustache egentlig. Fed bagmarter og det hele. Godt arbejde. Hopper du ind? Hvad fanden var det? Nå, der er en eller anden lige kommenteret til en af mine videoer. Someone maybe busted me almost saying the N-word. Hang on. Hvorfor snakker engelsk der? Det forstår jeg ikke. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad det er, han mener med, at det er lige, hvad vi vil sige herovre. Okay, men prøv at se her. Der er noget meget... Jeg synes, det er sjovt, det er gul lys, det der, men det er rent faktisk rød-blå. Vi har det her lyser. Vi har også det her. Nu kan vi sådan simpelthen lede efter folk på den måde. Vi slår for den igen. Det var en motorhjul. Det var en hvad er det der? Er det ikke det der, hvor folk gik med hånden rundt? Ten-8. Ah, pis. Ten-8. Jeg havde nogen ikke fattet det der. Prøv lige der. Jeg vil nok allerede kunne se, at hvis der kørte nogen bag ved mig lige nu, så vil de kunne se, at der er en lightbar lige der. Den er lidt dårlig kamufleret eller noget. Så lightbar der sidder bagpå der. Jeg tænkte på, at vi måske kunne gøre noget trafik. Fucking rød lys. Så jeg tænkte på, hvis vi kører længere ud her ude på motor. Nej, jeg kan ikke transportere. Jeg kører i en undercover unit. Nej. Haha. Skal jeg vente ved det der røde lys der? Det er lige mig, der var en idiot der lige så... Animals on the loose. Jeg synes, jeg så en bil med underglow, det er ulovligt. Underglow er ulovligt. Hornen her, det vil også give mig rimelig meget væk. Prøv at se, den koster en lastbil. Jeg prøver, som jeg kan komme til at gemme mig så meget som overhovedet muligt, så folk ikke kan se, at der holder en bil her. For det meste plejer forlygtet altid at afsløre en. Det var mærkeligt, det der. Så speed limiten her, den er 80.
Eller den er 80, så over 80, så er det... Stopper vi personen. Den er så bare farlig, den her. Den her Hellcat, den er så bare farlig. Det er en tow truck. Der var ikke noget der. Jeg ved ikke, om de overhovedet ved, at der står der en civil politibil her. Der er en undercover. Dun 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 dun. A car on fire. Dispatch calling an officer. Car on fire. Hvorfor vil du sige det til dispatch, at der er en bil, der er i brand? Nå ja, politiet de vil også, de vil prøve, som de kan nå at komme ind, måske hvis brandvæsenet er for langt væk. Nu er vi her. Det kunne være et meth lab, lige der kører lige der. Så lad os stoppe den. Target acquired. Du er der. Stop. Perfekt. Fucking parkering. Det var nok noget den bedste parkering, der er nogen NPC, der nogensinde har gjort det hele i den side, jeg spillede før. Første person, der faktisk skulle finde ud af at lave en ordentlig parkering. Jeg håber ikke nogen af jer, der er på LPC, fordi så får jeg stresset det der. Eller så kan jeg få det dårligt. Har du kørekort, jeg må se. Mester... Jeg må se. Dylan Kaki. Lille ene meget af det, der står. Den license expired. Så må faktisk ikke køre. Traffic stop. Local state canine patrol. Local state. Local patrol. Jeg tager state. Der kommer en FBI. Wow. Taser, hvad fuck laver du? Han er noget, vi kan få ud af. Tilbage. Pas på bil! Skød levende. Jeg skød betjenten. Jeg skød K9-unitten. Okay, vi ved godt, du er her, du. Nu må lige tage ham og så lige få Morten Frederik til side af vejen. Jeg glemmer lige det lead ham. Du skal tilbage. Du skal over og hjælpe mig, ja. Der er en grund til, at jeg ringer efter dig. Hvor er din hund? Ej, du er ubrugelig. Fuck af med dig. Fuck af. Hop ind i din bil og kør væk. Jeg gider sgu ikke se på dig. Har du ikke givet at hjælpe mig? Fanden blev min partner, han står der. Så der mod. Hey partner, gider du komme væk fra vejen her måske? Undskyld for det der. Der var lige lidt problemer, det er en knøjser. Så er chancen for en meth lab ikke så stor alligevel. Men alligevel, jeg vil godt lige ringe efter en rigtig canine patrol, i stedet for det der ugabugepest der. Kæft, han kører der langsomt. Har du taget stof for det? Kør. Vi er klar, den kører. Fuck er det problem egentlig? Nå, okay. Han gad ikke køre om noget. Han ringer efter en anden kæm. Fanden, hvad er der nu? Kan alt det lade til? Local canine units, de bedre om mig. Tror de, det var den der motorcykel der? Prøv lige at se den der, der kommer her. Skal vi se, om han er sin canine partner med det? Puff. Det er en kvinde. Undskyld. Goddag, fru. Partner, whatever. Så du skal bare lige blive siddende her i bilen, og du skal ikke gøre noget dumt, okay? Ikke en pludselig bevægelse, for så åbner jeg døren, og er der ud af bilen, og får hunden til at æde dig. Eller bide dig i røven. My canine is ready to inspect the vehicle. Du har min tilladelse til at gå i gang. Værsgo. Mm.
Nu er de nu er kaner en hund i gang. Hvad synes jeg min hvad synes jeg vil gerne have vide ind i hvad I synes min Hellcat der om den er totalt sexy eller om bare en helt kort bunk. Jeg vil ved med den hund den har tænkt sig at markere på det, fordi så er jeg til at se rive ham ud af bilen og så smider med håndjern og så sætter ham på siden af vejen, mens jeg lige searcher bilen, og så kan jeg få noget ud af det. Skal jeg se, der kommer de rundt. Kommer de rundt herover til Gunna, eller? Skal jeg over til dem? Ah nej, de kommer der. Den går bare med rundt, det er det sjove ved det. Hunden går bare med rundt om bilen. Åh. Did not? What? Jeg tror din canine hund den er gået i stykker du. Fordi jeg kunne lukke narkotikaer der kommer ud af bilen der. Okay. Ja, du får da stadig ikke lov til at køre. Ud af bilen. Okay her. China man. Pas lige på partner der er en vej. Partner kan jeg fly til at lad a one leg stand. Du skal tælle til 1000 fra 1001 op til 1010. 10.000. Jo, han kan ikke stå den. Han kan ikke gøre det der. Han fejlede den der. Hvad så med den walk and turn? Jo. Prøv lige så den sjove måde, han går på. Han tænker sig skvært. Ja, vennerbånd, han tænker sig skvært. Pas på hunden, du. Ja, jeg er lige gang med noget her. Hey, fru. Min partner står på fucking dårligt sted, gider du flytte dig? Så er din hund skridt. Okay. Vi laver lige hurtigt også den her med blyanten, okay? Du skal ikke kigge på den her blyanten, kom flyt den kun med dine øjne og kode. Nej, okay, det kan jeg ikke finde noget af. Det er kraftedeme noget. Han er i hvert fald... Han er påvirket et eller andet. Jeg ved ikke, om det er narkotika eller... Også det, der står fail eller hvad. Boost. Du skal boost. Hvad skal du boost? Alt hvad du vil. Boost. Nej, det er jo. Wait. Og så vil jeg gætte på den her drug her, der vil komme tilbage til et eller andet. Gider du fuck ud for vejen af partner? I stedet for at stå med dem på vejen, din idiot. Kommer der. Hvad siger den? Ja, den var positiv på marijuana. Marijuana. Okay, har du her med anholdt og sigtet for... påvirket af marijuana. Alright, so you're not ref for being intoxicated by narcotics, by drugs. Okay, lad os smide ham op på siden af vejen her. Holy shit, den lastbil kom sgu meget fra. Jeg troede jeg skulle til at løbe der. Ned og sidde. Du kommer sgu. Hey. Jeg sagde ikke til dig, du skulle ned og sidde. Partner. Du skal holde øje med ham. We have gunshots reported. Bitch, you're like fatty. Look at a booty. An AR-15 rifle. Nice. Oh shit. Okay, jeg gik lige ind. Kan jeg gå? Nå, okay. Dispatch, jeg skal have en tow truck. Giv mig en stor en. Giv mig en af dem til lastbiler, fordi det er en bus. Eller en pedovan. Og så er det også en custom lastbil der er klar til at se den. Nice job, my girl. Prøv at se den her. En Falk. Wow, du er nok noget den værste chauffør nogensinde. Sådan der. Oh! Det er rådigt, det blev lige pløjet ned. Fucking idioter. Okay. Get your eyes up. Oh nej, der blev allerede skudt. Kan jeg se, hvor han er henne?
Nå, der er han. Jeg så, om jeg rendede der. Så han render under her, så der kan jeg ikke komme ind til ham, så. Prøv at se den her custom prison van her. Så. Partner. Har du tænkt at komme her, eller? Ja, nej, kom ind. Jeg kan lige tjekke ud og se, om han er hernede omkring. Jeg kan nemlig se på minimapper, så han burde ikke være så svær at finde. Okay. Hold da kæft, der er meget skrald her. Hold da kæft. Ej, den er det, det er ikke en off-road, den kan ikke tage ned. Jeg er lige ved at sidde fast her. Jesus, så er det der. Jeg er lige ved at slå ihjel af en NPC. Stop skilt, eller stop. Jeg ved ikke, hvordan det rådgiver er blevet kørt ned af en motorcykelbetjent, der er stadig. Nope, den er væk. Godt. Ellers havde jeg tænkt mig at ringe efter en animal control. Nå, no, godt! Og se, for en gang skyld, så kan jeg faktisk godt tage det der. Oh, okay. Never mind, det kan jeg så ikke. Så her. Der er en kanin, der lige lød, der kunne høre. Stakkels kanin. Kan I se, man? Hvad er sådan, de kører så langsomt? Den kunne ikke engang nå dernede. Jeg tror, det er sådan sikkert her, de kører. Dang it. Det er også lige sådan, lige når man kommer ud af byen og sådan noget. Skal vi rykke lidt længere op? Prøv at rykke lidt længere op her motorvejen, og så se, hvad der sker her. An officer shot. Den er neonlys, den der. Det må den ikke have. Det må ikke have neonlys på. Det er lige meget, der gider ikke lige tage mig lige nu. For nu tænker jeg kun at få fat i folk, der kører hurtigt eller har et eller andet. Der ved jeg ikke. Og ham der, han kom lidt hurtigt ind. Nu prøv at smide. Jeg har faktisk tænkt mig at tage den her, så sæt den ikke over på den anden side af vejen, men sæt den hernede. Fordi hernede, det er før, at de ser, at der holder en bil heroppe. En lidt suspicious bil, så. Anda. Nå, de kører lidt langsomt her. Og der er en bil, der lige slukker for lysene. Kan du ikke tro ikke? Ching chang chung, motherfucker. Okay. Åh, stop. Don't move. Vi laver den lige med det samme for at være sikker. Stop et ben og tæl til 10.000.
Hvad er det, der laver den der klik, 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 klik? Okay, det kunne faktisk godt. Ring lige efter både en supervisor og en canine unit. Men det kan ikke være canine unit, den kan komme ud af den der Lamborghini der. Ja, det er som om det er supervisoren der. Nej, nej, det er min supervisor, der kommer der i Lamborghini. Håber jeg i hvert fald det. Hvem havde hunden med? Hey. Hvem er jeg tror fjolser havde hunden? Er det dig, der har hunden? Nej, åbenbart ikke, så det må være dig, der har hunden. Og hvor er hunden så din knold? Jo, hvor er din hund? Din hund. Hey. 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 Fuck hjem. Fuck af med dig. Du har en fed nok bil, men... Hey. Smut hjem. Smut mig da, jeg gider ikke. Du har taget en fed bil og kørt i, men du har ikke kørt i en rigtig bil. Have you been drinking? Nope. Have you done any drugs? I've been clean for a year, so that means you have done it before. Do you have any? Do you? Why? What are you doing? I'm just waiting for a friend. Du kører rundt og venter på en ven. Ja, det er mit arbejde. Kom nu. Tror du virkelig ikke, at vente på det her? I det. Tina. Ven. Nito. Sjov navn. Ej, ikke noget ved hende. Vi laver lige din breathalyzer her. Så skal bare lige puste ind i det her rør for mig. Til at sidde op. Pus. Tak for det. Du er helt okay for det. Okay, du skal bruge den her. Du skal køre den rundt i din mund. Ude i kanderne rundt om din mund, den her pind her. Den her ispind her. Wow. Hvad er det så lige med din kørelse? Er det dig der, bilen? Nej, jeg spurgte bare. What is that white crystal powder? Fru Morgan. Kig i den, må godt lede igennem din bil. Mange tak. Står jeg lige igennem en dør her. A brown bag stuffed with money, a MacBook Pro laptop, nothing of interest, jerry can, a Halloween costume. Okay, så hun blev i hvert fald anholdt for den brune pose der. Partner. Du må gerne tage den og putte din håndjern. Så min sergeant eller min supervisor, han kører i en Ford Crown Vic. Det kan jeg godt lide. Okay, sergeant eller supervisor, kan du tage dig hen? Så nu tager min supervisor simpelthen hen med sig. Og... Hej, ha' det godt. Godt, så skal vi have den her transporteret væk. Der ringer vi efter tow truck. Vi tager large. Vi tager den der. Flatbed assistance required in the Chilean Mountain State Wilderness. Jannik, hop ind. Åh, den er lige blevet samlet op. Oh, underglow. Jeg skal se, om jeg kan få det ordentligt stedet på den. Stop dem. Hvor mange har vi i bilen? Vi har tre personer i bilen. Og, prøv så der. De prøver at overhale. Hvad er det, de laver, de her to? De her tre fjolser her? Jeg tror ikke, de kan prøve at se, hvor meget de kigger bagud efter mig. Prøv lige se det der. Det er nok noget af den værste kørelse nogensinde. Jeg kan ikke lige få en tracker på dem. Den tracker stadig. Perfekt. Nummerpladen er 23HFOP29207. Hold lige op med den der.
Der er den. Jeg skal lige have det bare ved her. Det er et perfekt, det er et fint sted, at vi kan få dem til at stoppe. Now don't run. Skal vi lige have noget trafikken her? Hvorfor fanden er der en mand, der løber derovre? Løber han rundt, han så politiet eller hvad? Stop! Stop! Hallo? Jeg vil gerne have den. Skal lige have dig køre lidt meget mere fremad, så du ikke holder med du på vejen. En lille smule mere. Nej, okay. Jeg sagde mere. Så du holder lidt mere lige. Det var bedre, tak. Står du på den side, Jannik? Det er godt arbejde, Jannik. Damn, jeg kan ikke lide den der lugte. Kør godt. Jeg skal bare køre godt. Det er lige indtil jeg lige kigger, jeg har brug for det nu af dit. James Doc. Doc. Du må ikke køre bil, du. Hvad laver du herinde i bil? Hvad laver du inde i bil? Hvad laver du? Hvad retter du? Så er du, der skal lige op ud af bilen for mig. Hvad laver min partner? Jannik, du står godt der. Det er godt. Bliv ved med at stå der. Godt arbejde. Vi tager lige dig her. Rykker vi lidt dig væk fra trafikken, bare for at være sikker på, at der ikke lige kommer en eller anden psykopat, der er en fuld spasser og kommer og pløjer os alle sammen ned og dræber os alle sammen. Okay, hvem er dig? Hvem er du? Hvem er du så? Giv mig lige det. Bob Winterfield. Bob Winterfield. Bob Vintermark. Okay, du skal lige blive stående her, okay? Du kan hoppe i, ved du, du kan faktisk... Ting Chang Chung, motherfucker! Lige siddende. Du må ikke, hvis du kan hoppe over og køre. Så er der en chance for, at du faktisk kører din ven ned. Hvad med dig? Au, oh, ups. I det. Au. Oh. Der er en, der har gun i det her. John Talon. Bum. Hvad er vi her på? Der var ikke noget der. Nu skal jeg lige forsøge på at... Han har fået et bøde. Og en nøj, bilnøgle. Okay. Er der noget bilen, jeg skal være bange for? Håndgranater? Badamtsch. Nej, okay, jeg tjekker bare lige det. Passenger side. Det kan være frontpassageren, så ham anholder vi lige hurtigt. Eller ham... Nej, ved du hvad? Der var ikke noget... Det kan også lige så godt være chaufførens. Så han... Ved du hvad? Du får faktisk lov til at hoppe tilbage ind i bilen igen. Man skal hoppe ind igen. Next time you're going to jail. No! Shit. This is a warning. Shit. I kørte næsten lige min partner Jannik ned der. Idioter. Okay, kan du ikke rejse op igen? Herr James. Jannik, kan du ikke hoppe til ham? Pocket cap. Yep. Oh, sorry James. Sorry James. Min knapper de virker ikke lige nu, jeg ved ikke hvad sker. Hvor lang er den her video inden indtil videre? Den er 29 minutter lang. Okay guys, jeg tror vi er nødt til at slutte videoen her. Den er ikke ret lang, den er 29 minutter lang. Tusind tak fordi I gad, ved du hvad, vi skal lige ud i scenen, mens vi kører.
Åh, oh, fuck, jeg kan ikke komme ind i min egen bil. Okay, tusind tak, fordi I gad os med den her video her. Og hvis du er nede, så må du gerne smide like. Hvis du ikke er nede, så må du gerne smide dislike. Og forklare mig ned, hvorfor nede i kommentarerne. Hvis du godt kunne lide biler, og du synes, du kunne tage den i næste video igen, så må du også gerne skrive det ned i kommentarerne. Jeg synes, gider du fuck ikke. Jeg synes, den her bil her, den er bare... Tusind tak, fordi I gad os med den her video. Vi ses næste. Hej hej.